Så kraftede hvem du det der, det gør? Ja. Hej Pede. Hvad laver du? Det filter. Godt tilfreds. Hvad så til, Tom? Spiller det? Ja, det skal skiftes luftfilter. Nu kommer der jo også, så skal jeg lære det totalt. Ja. Vi er totalt inkompetent, de aner. Ingenting. Virker den der Skrosugi der? Ungerne, de ligger bare og kører rundt over, ikke? Ja, de må bare prøve sig frem, ikke? Og det er det egentlig lidt sådan, Der bliver kælet der, ja. Ja, ikke? Nu har jeg lige smurt koblingsgrebet. Okay. Så det er klar til i morgen, Bare vi skal spiller. ud og køre. Ja. Ja, de bliver vel også pænt tørre med alt det sand der ryger af. Støv. Ja, det er lige blevet lidt tørt her, men nu har jeg lige lavet varmestarteren. Du kan lige zoome ind her. Okay. Og så har vi lige sat en strips på varmestarteren her, ikke? Så når det er, vi skal starte op i morgen, så gør vi bare sådan der. Det er fint der. Nødløsning. Hot start. Ja. Så, Og så virker den 4,5 bare. så virker den. Så er den klar til at køre på. Skal jeg få drengen lidt over, ikke? Henrik skruer på den Skrosugi der. Ja, den passer på mig. Den passer sgu på mig, du. Du fløj godt i dag, du gør. Det gør jeg. Fantastisk. Det var fandme lidt sjovt. Jeg ved, om jeg rammer rigtigt her, eller hvad? Det virker bare totakt. Det gør det. Det kører i hvert fald hele tiden. Det er dejligt. Så har vi Knudsen herovre. Kussen. Han er klar. Det er stokken. Det er kussen. Over bunden. Fed cykel, det der. Det er bare det, du skræmmer til cykel. Du mangler stadig den forbrug der. Den har jeg. Ja, men det får jeg snart. Jeg vil ikke have lov over 75 løg. På det film her. Tak. Det er så vores crosslejr, det der. Hvad er det for en fin Honda? Ja, Sjælbus. Hvis? Ny investering. Ja, den er jeg glad for, ja. Det kan jeg godt sige dig. Ja, det er også fantastisk. Jeg er blevet savlet over med et stykke bare. Ud og blande sådan noget der. Det her, ikke? Det er rent. Okay, klar det. Nu bliver også filmet. Nu er det også op. Bare tæt af situationen. Det er bare tæt af situationen. Den får en lampe. Han skal stå på jorden til det. Gå nu væk, Martin. Det er helt foran lampen og bare lave den der svinger. Martin, jeg kan ikke se noget. Der står der og leger. Det dufter meget godt, de her. Der er sådan en myg. Det er fjæs. Fede? Ja. Jeg vil også gerne have en.
Du ryger hele tiden her, ikke? Gør jeg da Det er ikke. totalt usportsligt, det der, synes jeg. Du ryger da også hele tiden. Nej, jeg har kun røget 3 cigaretter i aften, og drukket ikke glas rødvin. Du har drukket 1,5 flaske rødvin, en flaske whisky, og så har du fået et par bajer også. Og 20 cigaretter. Ja, i hvert fald. Det var her til aften. Ej, nu er den for slap. Men han kan godt lide at suge den op for slap. Du kan slet ikke stille det. Du er nødt til at stille den på jorden. Før så ikke stille den. Jo, det er jo en Honda.